en boldmaskine. Ind på mål, Niki! Nu tør jeg godt stå på mål. Hele Danmark taler om fodbold. Men ikke alle elsker fodbold. Jeg synes, fodbold er en åndssvag sport. Nu skal fem YouTubere lære den sport, de hader allermest. Det er ligegyldig sport. Med eksperthjælp fra spillerne fra Ultraserie 1-forholdet. Målet er, at de om få uger er klar til kamp mod nogle af Danmarks største fodboldstjerner. Det her er Fodboldhaderne. Kasper! Ja? Hvad laver vi her? Det er fordi, vi skal til målmandstræning. Hvornår er vi færdige med det her fodbold noget? Det tager lang tid at blive god til fodbold, Niki. Okay, men jeg skal ikke stå på mål. Det er en målmandstræning. Selvfølgelig skal du stå på mål. Altså, jeg skal ikke stå på det mål, så er det sagt. Jeg stod på mål sidste gang. Prøv at høre. Det er ikke noget med at være bange for bolden. Det er ikke noget som helst. Jeg skal bare ikke stå på mål. Fordi hvis jeg lige pludselig står på mål, og så skal på bold. Nej, det er ikke noget med, at jeg er bange for nogen bold. Hvad er det for et spørgsmål? Nu står på mål, Niki. Jeg skal ikke røre den bold overhovedet med noget af det. Fint, jeg står på mål. Super. Gud af min bil. Ja. Altså, man kan ikke bruge det til noget, det Kasper siger. Han er skængende sindssyg, så jeg står på mål. Hej med jer. I dag skal I lære at stå på mål. Målmanden er den vigtigste spiller på banen, eller en af de vigtigste i hvert fald. Han er bagerste mand. Har I fundet ud af, hvem der skal stå på mål? Ja, det skal jeg altså. Det skal du. Okay, værsgo, så får du målmanden. Han skal det her. Men nu er det koldt. Nej, det er til at stå på mål jo. Altså, jeg har sat Niki ind i, at han skal bare hærdes i dag, så han kan tage imod alle boldene. Så jeg tror, vi starter ud med lidt blød træning, ikke? Jo, tak. Vi starter bare med et par bløde bolde. Ja. Du er nødt til også at skyde hårdt. Vi bliver nødt til at starte blødt ud, Kasper. Så man skal stå i midten, ikke? Hvorfor jeg kan bare gå derhen, hvis bolden rammer der? Stå i midten, så har du det bedste udgangspunkt, jo. Kom lidt op på tær, ikke? Op på tær? Du ligner en, der er ved at skide bukserne, Niki. Lad os få den ud i siden. Der er sgu ikke nogen, der skyder sådan der. Altså, jeg kan se, det er ham der træner, der han står og fyrer sådan nogle vattet skud efter Niki der. Så skyd dog hårdt! Og Niki, han sejler jo rundt. Altså, hvis han nogensinde skal blive bedre, ikke også? Som målmand, så er han jo nødt til at få noget gardintræning. Altså, Brisse, han skyder sgu da ikke sådan nogle vatbold, det der. Stærk. For helvede, mand. Altså, jeg bliver nødt til at finde noget bedre eller et eller andet det her. Prøv at vente her, jeg henter lige noget. Hvis vi skal være de bedste af de bedste, så er vi nødt til det. Det kan ikke være, at Niki han står og tror, at der kommer en lille fjerbold flyvende mod ham. Så han er nødt til at være klar. Så, jeg fandt lige den her. Men en græsslåmaskine, eller hvad fanden er det? Det er ikke en græsslåmaskine. Det er en boldmaskine. En boldmaskine? Den skyder 140 km i timen. 140? Ligesom de professionelle, Nikis. 140 km i timen, det er hurtigere, end hvad man kører på motorvejen. Så kraftigt kan man ikke engang skyde, så hvorfor bruge sådan en maskine? Han er nødt til at lære det på den hårde måde. 140? Hvad har du regnet med? Jeg tror, der er ikke tænkt, eller hvad? Kom ind på mål! Nej, jeg skal sgu da ikke ind på mål. Ind på mål, Niki! Nej. Læg nu! Hvis jeg ikke får min vilje, ikke, så begynder jeg at græde. Og det skal vi ikke ud i. Niki, det gør ikke ondt. Prøv at vise det. Jeg har taget den her med, der ligner dig. Jeg går sgu da ikke med slips. Nej. Men stadigvæk. Sådan der. Okay, jeg skal ikke derind og stå. Det gør slet ikke ondt. Ja. Du skal godt, I skal tænke på, at det der det er en papfigur, ikke? Niki, han er altså lavet ud af kø. Jeg vil helst ikke selv stå på målet, i tilfælde af at jeg får en bold i hovedet. Så, Niki. Ind i midten af målet, Niki. Vi stopper lige videoen, for du skal lige vide, at på DR Ultra finder du den helt nye serie, En for holdet. Fordi du kan stå nede på gaden og jonglere, så tror du kan spille fodbold. Se serien på DRTV. Ja, ned i knæ, kom. Han der. Niki, jeg skruer den højere op, du. Vil jeg skrue lidt ned? Nej, jeg skal sgu have mere. Op på tæerne, kom nu. Op på tæerne, Niki. Kom så. Hvad fanden er det? Hvad er det der? Jeg skal lige bruge de der bilnøglerne der. Jeg skal bruge bilnøglerne. Hvad fanden? Giv mig du bare de bilnøglerne, når jeg siger det. Jeg skal bruge dem. Kom så med. Der begynder at læse sagen. Hvad skal vi nu? Det forklarer vi senere. Hov! Nu går han lige ned på jorden og går selv samlet op. Bare læs af. Kom nu, Johannes. Jeg er ikke hele dagen. Ja, man. Jeg fandt Johannes ned på gaden der ved hjørnet der, og så har vi været i, hvad hedder det, i sådan en, hvad hedder det, krammermarked der. Hvad er det her? Vi skulle spille fodbold. Det er mig, der har fundet på en idé, og så har jeg taget Johannes med ligesom til at ekskvidere det med, fordi han er den bedste til det. Han er ikke god til så mange ting, Johannes, men byg det kan han fandme. Altså det, vi er ved at bygge til Niki, det er den ultimative målmandsuniform. Den kommer til at beskytte ham ret godt. Det er for at hjælpe dig jo. Du er svag, du er, Niki. Man skal ikke sætte Kasper til at bygge noget som helst. Så hvis noget går galt i dag, så er det Kaspers skyld. Så skal vi skære. Så bare bliv ved, Johannes. Så, Niki, så har jeg bygget den til dig, hva'? Har du bygget den? Nu tør jeg godt stå på mål. Ja! Yeah.
Altså, det du er ret godt beskyttet, kan man sige. Altså, det er jo stadig mig, der har fundet på ideen, ikke? Og det er jo ikke Johannes, der har fundet på ideen. Kom så, Niki! Du skal tage boldene! Der er bare ikke så meget bevægelse, vil jeg sige. Det er jo selvmål, det der, Niki. Det fungerer ikke, jo. Ud med armene, Niki! Jeg ved ikke, hvad der sker med det. Altså, så regner man med, at man har fundet på en genial idé, og det har man jo. Men grunden til, at Niki, han er jo stadigvæk hans arme, altså. De er jo små vatte. De kan jo ikke fange noget, de kan ikke. Altså, nu har vi det mindste fået ham ind på målet. Ja. Og stå, men det er som om, han griber jo ikke en skid. Der mangler et eller andet. Ja, altså, vi skal gøre et eller andet ved Niki. Ej, Jesus Christ. Jeg skal lige ud og pisse. Han kan ikke finde ud af at gå. Men han, det er jo det, der er problemet. Det er netop, han kan ikke bevæge sig nok. Altså, det skal fylde noget. Fordi han kan tyde, hans arm er for kort, så det skal fylde. Eller fik du pisset, eller? Ja. Jeg nåede det bare ikke. Nåede du det ikke? Har du tisset i sengen? Det kan man godt sige. Ja. Nå, men hallo, det der med at fylde noget, ikke også? Jeg kan skaffe en masse paraplyer. Paraplyer? Ja, det er fordi min mormor, hun bor på plejehjem her lige nede, og de har masser af paraplyer. Så stjæler jeg en masse dem, og så kan vi putte dem på som nogle form for arme. Ja. Skal vi ikke bare gøre det? Det, som drengen skal nu, det er, at den simpelthen bare skal dække så meget mål, så at modspillerne ikke vil kunne score. Du behøver sikkert ikke det lige der. Åh, nu er Johan i gang. Ja. Yes, den anden. Så. Jeg er sikker på, at det uniform, vi har lavet nu med paraplyer og sådan noget, det kommer til at holde. Det er Johannes, der har bygget det, så det holder. Sådan der. Er du klar nu? Ja, mand. Sådan der, du bliver den bedste målmand nu. Det var jeg sgu da også før. Nej, du var fandme. Du var røvdårlig. Kom nu på tæer. Ja. Niki, han ligner lidt en tos, men altså, så længe det virker, så er det bedre end det, vi havde før i hvert fald. Vi har gjort det igen. Ja, sådan der. Skide godt, Niki. Du er den bedste målmand, vi kunne ønske os, Niki. Hvis der er nogen, der kan få en bold igennem målet nu, hvor jeg står med den der kæmpe feltmadras der, så får de min Tesla. Det er fint, det der, Niki. Sådan her, du griber, vel? Jeg er kureret! Ja, du er kureret! Altså, nu efter vi har lavet det her uniform her til Niki og sådan noget, der er jeg sikker på, at Niki han kommer til at være den bedste målmand. Så, goddag, jeg synes ikke, jeg har fået så meget ud af det i dag. Kampen er om under en uge. Altså, hvad har jeg tænkt, jeg gør? Så det er ret tydeligt, vi har tænkt os at gøre lige præcis det her. Ja. Altså, vi har bygget alt det her. Måske er planen, at de skal læse fodboldreglerne først. Altså. Nej. Nej. Vil du være tak for det for træning i dag? Ja, tak for dag. Med den her uniform, så kan det ikke andet end at gå godt til en stor kamp. Altså, det er 10 ud af 10, det går som smurt, eller smør, eller hvad man siger. Hvis I godt kunne tænke jer at se en serie, der hedder En for hold, hvor mig, Niki og Nora er med, så kan I klikke herude til venstre. Ja. Vi er nemlig med i serien virkelig meget. Vi spiller faktisk hovedrollerne. Ja, vi har nogle af de største roller, faktisk. Ja. Nogle af de mindre, men... Nej, det skal du ikke sige. Ja. Hvis den ikke er okay i morgen, så vent længere, ikke? Ja, det er sgu nok med det der.